et eventyr på TV2 Film for hele familien. Og i aften kan du se De Fortabte Sjæles Ø. Skal vi så finde ting? Jeg tror, min lillebror er blevet besat. Jeg døde i 1873 og havnede i din brors krop ved en fejltagelse. Mørke kræfter gemmer sig på De Fortabte Sjæles Ø i aften kl. 20. De bedste familiefilm på Danmarks mest sete filmkanal.